Første dag i Barcelona. I really want to see it. Of course. We're gonna be we're gonna be tourists tomorrow, and maybe go to a museum or something. That's also a tourist. Yeah, I guess. Godmorgen, Fie. Men om skolen tænkte mor, hvad skal det blive til? Jeg føler, jeg kunne vælge alle ned med den her. Ja, jeg gad godt prøve den der enhjørning også. Den er ikke så fed, den her. Nej. Vi er på vej hen til en sådan virkelig flot kirke. Nu har vi gået hvor langt en tur. Ja, med stops undervejs. Ja. Det kan lige opføre mig lige i Barcelona. Lige nu? Ja, lige nu. Vil vi tale til kameraet? Det kan godt være. Det var bare sådan en, der så baggrunden. Nå, det er jo ikke. Jeg fatter det heller ikke. Det er meget mærkeligt. Der er ingen af os helt, der forstår, at vi er her. Nej. Også fordi det er sådan out of season-agtigt, så der er bare ikke rigtig nogen... Nej, det er ikke sådan klassisk. Der er ikke nogen turister, eller... Nej, slet ikke. Også fordi man kan mærke, at folk er på arbejde nu. Ja. Og det er tirsdag. Oh my god! Ej, det er sindssygt. Altså, det ser godt nok vildt ud. Nå, men så sidder vi jo bare lige her og lige skal have noget mad. Lige her ved familien. Familiekirken. Vi har lige bestilt noget mad, og jeg har bestilt et lille sangria, og jeg glæder mig. Kæmpe. Altså det her, det svarer jo til 3 iskaffer for mig. Kan man få det til go? Sikkert. Er den god? Meget kaffe, altså det er jo også okay. Du kan da bare bede om noget sukker. Nej, altså den er okay, men sådan... Nej. Noget med iskaffe. Nej. Noget med is i. Ja. Nå, jeg smager lige min sangria. Er det æbler der i? Den er bitter. Er den det? Men det er sgu lækkert. Er det det? Ja, det er det. Taste. Er det første gang, du smager sangria? Ja. Okay, men det er ikke den bedste, du kan få, vil jeg sige. Men den er god. Og hvad var det var? Ja. Det er sådan vin og lidt andet frugter. Jeg synes, du skal tage 2 tår, fordi den smager lidt af iskaffe blandet med bitter. Ja. Kan du lide det? Ja. Ja? Altså, jeg kan godt forestille mig sådan en sommerdag i Spanien. Det er perfekt. Ja, præcis. Så lækkert. Okay, vi har besluttet os for at tage ind i kirken. Ja. The big church. Vi har været på den forkerte side hele tiden. La parte con tu nombre y la puerta con mi amor, que lo sepa el mundo entero, que yo te amo de verdad. Thank you. Gracias. Thank you. Så er vi bare udenfor igen. Ja.
Hvor meget lort tror du, man får på sig her? Det er som om, de er lidt ligeglade. Vi skal ud og spise Korean barbecue. Now. Det har vi faktisk snakket om siden, altså før vi tog afsted. Og det er lige ved siden af, hvor vi bor, så det er virkelig sådan nemt og dejligt. Og så har vi fået sådan en velkomstdrink fra hotellet, som vi var op på The Sky Bar og drikke senere, tror vi. I hvert fald, så har vi fandme haft en god dag. Am I right, Fie? Yes. Det har været virkelig hyggeligt. Også i går, sådan, vi hygger bare. Vi har det dejligt og fun. Ej, fun. Og vi har shoppet lidt i dag. Købt den her seje kæmpe jakke til seriøst kun 4 euro. Det er så vanvittigt for denne kæmpe læderjakke. I love it. Love it, love it, love it. Og Fie, du har også købt noget tøj. Jeg har næsten det hele på, faktisk. Ja. Jeg har en buskejakke. Og strikkest. Yes. Og et slips. Yeah. Og så er et tørklæde, men det skal jeg ikke. Nej, men det her. Der. Jeg elsker mine negle. Er du klar til at gå? Skal du ikke have mere tøj på? Jo, jeg skal bare mit led på. Så er du da ikke klar? Hvor er min taske stande? Jeg vil være sulten igen. Ja. Hvordan går det med rejerne? Hvordan går det med rejerne? Det er min første gang. Ja. Jeg har lidt mærkeligt med pylderejer. Jeg tror, det er godt til dig. Det ser så lækkert ud. Skulle vi aldrig skåle, eller hvad sker der? Ja, klar. Du ser sød ud. Vi er på dag 4. Dag 4. Det er torsdag. Vi har en dinner, tapas, dinner, drinks, dancing date med vores nye venner, som vi mødte i tirsdags. De er mega søde, og nu tænker vi lige at gå en tur ud og få finde en iskaffe helst. Og vi har lidt svært at finde det. Altså, Ja, vi har faktisk sagt, at vi skulle have en hver dag, og det har vi overhovedet ikke fået. Det har vi overhovedet ikke fået. Så. Nej. Okay. Okay. Nå. Men nu skal vi have det, og så vil vi måske op i sådan en svævebane i dag. Ja, i dag eller i morgen? I dag eller morgen. Eller lørdag. Eller søndag. Inden vi skal hjem. Inden vi skal hjem, skal vi op i svævebane i hvert fald. Vi har fået vores iskaffe. Vi gik på Starbucks og fik den, fordi vi ville have den rigtige slags. Ja. Ikke en eller anden. Hvem var det, du? Ja, enten er det lidt det, føler jeg i udlandet, eller også er det bare decideret bare kaffe med isterninger. Ja, hvilket var så nice for nogen, det var ikke det, vi til. Det er ikke det. Men det er sgu en dejlig dag. Jeg er glad for, at du ved, vi har fået vores kaffe, og det har vi snakket om i seriøst 4 dage, så nu er jeg bare sådan der, nu skal vi bare hygge. Og hygge. Der er mange, der kigger, og jeg synes faktisk, det er lidt fedt.
Jeg er sådan, altså normalt så ville jeg tænke mig over det. Men så nu så er jeg sådan lidt, fuck det, der er ikke nogen, der ved, hvad vi siger alligevel. Der er ikke nogen, der ved, hvad det er. Nej. Der er ikke nogen, der giver en fuck, og hvis de gør, så fuck dem. Ja. YOLO. Hej. Vi vil gøre os klar. Vi er klar. Fordi vi skal ud og spise tapas med vores nye venner. Og drinks. Og hygge. Yay. Yes. Jamen, vi står her ved det sted, vi skal mødes med vores nye venner, og der er lukket så. Men jeg tror, han kommer lige om lidt. Jeg har også hørt, at i Spanien er de altid forsinket. Ja. Men vi glæder os i hvert fald til noget mad. Vi er virkelig sultne. Jeg er meget skulle lære på taxa. Maybe take it at the other table. There is one. Guys, go follow her. Subscribe. Please subscribe everywhere. Are you ready? 1, 2, 3. Excuse me? It's a video. Take a picture. Thank you. Como ça? Más o menos. Okay, are you ready for some Danish lesson? Yeah. Okay. Say rød grød med fløde. Oh my god. Welcome to food. Yes. Was good? No. So did you have a good night? I had a tiring day. But now that I'm with you, I'm having fun. That's nice. We're gonna drink some beers. Some cerveza. Some cervezas, por Cerveza. favor. Pinta. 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 That means fadøl. Fell. Fadøl. How did you say Cyprus? What? How did you say Cyprus in Danish? Kypern. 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 And how do you say Denmark? Dania. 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 That sounds like a name. Just like a regular. Dania? Yeah, it's Dania. Yes. It's pretty. I like it. I like it too. Fie, hvad skal vi nu? Vi skal op i en svævebane. Ud over hele Barcelona. Barcelona. Hvorfor går vi ikke bare over egentlig? Lad os gå. Vi er lidt nervøse. Fie er i hvert fald meget nervøs. Ikke meget, faktisk. Nå, okay. Men jeg er bare... Det er sådan lidt af. Vi er nødt til at købe billetter. Ticket sender. Okay. Okay, jeg bliver også lidt nervøs nu, Fie. Ja. Men jeg tror, det fordi jeg har bare været cool for dig. Ja, og nu er sådan, når nu er du ved at være cool, så kan jeg godt lige chill the fuck out. Så står jeg og kigger. Men ej, det er det, jeg ikke havde det. Nej, det er... Du kender dem ikke alligevel. Det er rigtigt. Kan du tage lidt højere op i vægten? Tak. Jeg tænker bare sådan, hvor ser du mig fra, men du ser mig selvfølgelig ikke derfra. Okay, vi står i kø nu til det der. Ja. Jeg bliver helt nervøs. Den er heldigvis langsom. Det tror jeg. Hurtigt, please. Jeg håbede, det vi skulle lige nu. Ja. Hvorfor lukker døren ikke? Filmen? Ja. Er det rød og tom? Jo. Rød. Ej. Det er vloggen. Jeg vil bare sige, at vi er ikke døde. vi klarede den sgu. Vi er ved sådan noget, et slot nu, som vi skal se på, som vi ikke helt ved hvad er. Men altså, solen skinner, og jeg har taget for meget tøj på, og ja.
Vi har det godt. Alright. Grow me up. Come on everybody. Grow me up, my love. Grow me up. Come on, love you, baby. Grow me up. I love you too. Mwah. Gracias. Oh yeah. You can have a boyfriend in Barcelona right now if you wanna believe it. Han var lidt gross. Han var sådan til hende der, du kan få en kæreste i Barcelona lige nu, hvis du vil. Du skal bare sige til. Jeg ved, at det nok er lidt for sjov, men det er også bare lidt sådan ad. Salut. Salut. Ej, hvor lækkert. Det ser så lækkert ud. Ej, smager. Ja. Det var avocado på hele næsen. Det er næsten taget det samme. Ja. Gør dem noget mad. Vi sidder i lufthavnen, Hvide Lufthavn. Selvom vores fly først flyver om 5 timer. Og så havde vi en ret sød taxachauffør herude, fordi han var ikke særlig god til spansk. Nej, engelsk. Men det var bare ret specielt at skulle forstå hinanden på hver sit sprog. Det havde det ret fedt over. Så hvis vi virkelig lige tænkte os om, så var der mange ord, der var sådan, nå ja, okay. Og vi troede, han spurgte, hvor vi var fra, men han spurgte egentlig bare, hvilket selskab vi skulle flyve med, i forhold til hvilken terminal vi skulle af ved. Ja, og så flyver vi klokken 9 af hjemme ved midnat, og så starter hverdagen jo bare igen. Vi magter ikke. Både skoler på arbejde i morgen. Ja, jeg skal også på arbejde. Ja, tak. Jeg ved ikke, jeg har ikke så meget med at flyve. Det har været en god tur. Altså, jeg tror, jeg kan godt mærke, at jeg har været lidt plaget begge to af at være i mentalt underskud. Og så har min krop været helt vildt mærkelig på den her tur. Altså sådan, et af vi også drukket meget, men sådan, jeg har haft dårlig mave stort set hver dag. Det er lidt træls. Men det har også været virkelig hyggeligt, og jeg synes, vi har været gode til at gribe hinanden. Vi har også lavet nogle fede ting. Og mødt nogle virkelig søde mennesker. Og spise god mad. Og shoppet. Fed tur. Tak for det. Ses i DK. Ja. I guess I'll see at the end. I thought I knew what it meant. I didn't think you care. It's all the same. Guess I'll play pretend.